Og i dag kan vi også glæde os over, at Karen er kommet hjem. Hvad har det Afrika dog gjort ved dig, Karen? Må jeg have lovet, at vi ikke fortæller de andre om selvmordsforsøg? Jeg ved ikke længere, hvem jeg er. Du skal genfinde din glæde ved livet. Det er selvfølgelig de historier, jeg begyndte at skrive i Afrika. Det er jo ikke fantasi, din fortælling mangler. Kæren Blixen is unconventional. To make great art, you need to put yourself at great risk.